Det jeg gerne vil vise dig her, det er nogle nye farver på de her populære ugedagsklude. De er nemlig blevet lavet i en rosa, en grøn og så en karrigul. Jeg har hidtil haft dem i sort og grå. Det er helt klart mine egne favoritter. Men jeg ved, og jeg kan se på mit salg også, at der findes rigtig mange, der er sådan meget mere modige, meget mere modeagtige, meget mere sådan boligagtige typer. De vælger altså de her nye modefarver. Den her, det er en støvet rosa. Den er meget, meget flot. Jeg kommer lige sådan lidt hen, så kan du se den støvet rosa. Så har vi den her i den grønne. Olivengrøn kalder de den. Og sidst, men ikke mindst, måske det her min favorit af farverne, den er karrigul. Den er eddermame modig. Den har en lækker farve. Og hvis du er sådan en, der er til farver og har styr på de der boligfarvepaletter, så tænker jeg, at du skal skynde dig at købe dem. Du finder dem på basicclean.dk. De koster slet ikke så meget, som du tror. De pynter til gengæld dobbelt så meget. Vi ses!